Det gør jeg faktisk aldrig, det her. Jeg tager sådan en dyne åben om, og det var sådan en ting, man gør det med, at man lille havde fødselsdag. Godmorgen og velkommen til den her vlog. Jeg var undersøgt med et spiet her til morgen, fordi at i dag bliver en rigtig god dag. I dag er det fredag den 6. oktober, og i dag der kommer min Jenny Kølig-kollektion ud. Jeg har glædet mig fucking meget til i dag. Altså, jeg har virkelig glædet mig meget til i dag. Og jeg er så nervøs for, hvordan det kommer til at gå. Altså, det kommer ud om 2 timer. Og så skal der også ske nogle andre ting. Men jeg hopper lige i bad, og så vender jeg tilbage. Jeg er kommet ud af badet, og nu skal jeg lægge min makeup. Jeg har lige fyndtøjet lidt mit hår, fordi at, det er jeg lidt begyndt at gøre. Altså, det her fucking vejr, det er tydeligt, at det er blevet efterår. Og jeg ved ikke, der kører en irriterende skraldebil, så hvis der er en eller anden irriterende lyd i baggrunden, så er det altså ikke mig, så er det fordi, der kører sådan en bil, der gør om vinteren. Men ja, det er godt nok blevet efterår, men det er no shit, vi er altså også i starten af oktober, hvilket egentlig også er fucked up. Altså, jeg føler virkelig, at sommeren er flået af sted. Jeg synes virkelig, det er sygt, hvor hurtigt tiden går. Men i dag er altså en så fucking spændende dag. Altså, jeg har virkelig glædet mig meget. Og jeg synes, det er sådan helt ambivalent at sidde herhjemme alene, mens det launcher. Fordi det er bare sådan... Du ved, nå, så er det ude, du ved. Når man har bygget op i så lang tid, og så er man bare sådan her. Det er lidt skørt, men det gør ingenting overhovedet. Men ja, i dag, der skal jeg til Stussy Archive. Og det skal jeg her kl. 11 med min veninde Sof, der åbner det. Og jeg tænker bare sådan at tage derhen til at starte med, fordi at det, jeg kan ikke lige overskue andet. Og jeg har faktisk heller ikke tid til noget som helst andet. Fordi at lørdag nat, aka søndag, tidlig morgen, der tager jeg simpelthen til Sydfrankrig med min mor. Jeg snakkede i sidste vlog om, at vi godt ville købe en afbudsrejse. Og det har vi simpelthen fået gjort. Vi skal til en by, der hedder, nu siger jeg den som den staves, Antibes. Men vi kender ikke stedet overhovedet. Det ligger semi-tæt på Cannes, ved vi. Og vi var sådan lidt, ej, skal vi bare tage til Cannes? Du ved, vi vidste ikke helt. Men nu har vi valgt et fucking nice hotel. Det ser sygt lækkert ud. Og vi har smidt sådan noget 3.000 hver for en afbudsrejse. Min mor var meget sådan, man kan få billigere afbudsrejser-agtigt. Men der var ikke billigere lige nu. Der var ikke sådan meget billigere. Så var det nogle virkelig shitty hoteller. Og det er ikke fordi, jeg sådan føler, at jeg skal bo på et luksushotel overhovedet. Der er jeg sådan ret ligeglad. Altså, jeg er ikke ligeglad. Jeg gider ikke bo på en eller anden seng, hvor der er lus i den. Men jeg behøver heller ikke bo på et 5-stjernehotel. Vi skal være afsted i 5 dage, 4 overnatninger, og jamen, jeg glæder mig bare. Det må jeg bare sige. Men ellers er det simpelthen bare mig og Mutti, og det bliver dælme hyggeligt. Det er egentlig tiltænkt som værende sådan en pure afslapning, og det bliver vildt lækkert vejr dernede. Det bliver fuld sol og sådan alt mellem 24 og 28 grader, så det er sådan lige mig. Det er vildt nice, så næste vlog bliver højst sandsynligt forhåbentlig en ferievlog med mami. Og ja, så har jeg fået en fucking ladcykel. Altså, jeg har ikke fået den hjem endnu, men jeg har seriøst. Nu skal jeg lige til reklame, fordi jeg skal lave et samarbejde med et ladcykelfirma. Og hvis der er noget, jeg fucking har ønsket mig i 100 år, så er det en ladcykel. Jeg mener det. Det er en drøm, der går i opfyldelse. Og den er på vej hjem til mig, og jeg glæder mig som et lille barn. Jeg skal passe på den mere, end jeg passer på mig selv. Og jeg har købt en eller anden psykohængelås, og det er lige før, jeg går ned og køber en til. Så det glæder mig så meget til. Og så skal jeg til lægen i dag. Ej, jeg springer rundt i det. 13:45 eller sådan noget, så skal jeg til lægen, fordi at jeg tager p-piller. Det har jeg gjort forever. Hvert år eller et eller andet i den dur, der skal man tage sådan en p-pilletjek. Og jeg skulle ned for at købe p-piller her forleden, og så var man bare sådan, du har ikke flere recepter. Så er jeg sådan, Jesus fucking Christ. Prøvede jeg bare at anmode med en ny, men jeg skal fandme det op. Nu har jeg et hår i hovedet igen. Det føler jeg ser i alle mine vlogs, men... Nej, jeg fandt det. Det sker aldrig. Ja, så jeg skal simpelthen til p-pilletjek sådan midt i det hele, lige inden jeg holder event. Nå ja. Egentlig. Klokken 15, der skal jeg hen til Jenny Königs butik, fordi 15:30, der holder jeg et event meget spændende i anledning af, at vi selvfølgelig launcher den her pissepæne kollektion i dag. Så 15:30, der kommer der 11 sen frokost, tidlig aftensmadsgæster. Så skal vi have italiano mad, for jeg elsker jo italiensk. Ej, det føler jeg at sige i alle mine vlogs, sådan slap af, Emilie. Jeg er ret sikker på, at det er italiensk, man skal have. Det har jeg i hvert fald bestilt. Og så kommer de 15:30, og så klokken 17, så går vi nedenunder i sådan en butikken, fordi at deres kontor, aka showroom, ligger lige over butikken. Så går vi ned på butikken, og så bliver der holdt event, hvor Jenny König har inviteret en masse mennesker, og jeg har inviteret en masse mennesker. Så ja, det bliver en vildt hyggelig dag. Jeg håber ikke, det kommer til at regne sygt meget. Altså, det kommer til at blæse, uanset hvad. Men kan det ikke også bare lade være med at regne, du? Så det skal jeg faktisk fra 15 til kl. 20 i aften. Og så ved jeg ikke helt, hvad jeg skal efter, når eventet ligesom slutter. Så jeg ved ikke, om vi skal ud og have nogle drinks eller... Ej, i dag bliver en fucking god dag. Jeg forstår ikke, det er så underligt, når det er, I ser den her video, så den her dag var fortid, men for mig lige nu er den fremtid, og jeg sådan glæder mig til at opleve den. I dag bliver bare en sygt hyggelig dag, og folk skal bare hygge sig, drikke nogle drinks, spise noget mad. Om en time lancerer det.
I'm done. Jeg sidder lige og drikker noget hyldeblomst. Jeg har jo købt ny telefon, har jeg sagt det? Jeg har købt min telefon i hvert fald. Det gjorde jeg for 2 uger siden. Og jeg købte iPhone 15 i mørkeblå. Og jeg er jo afhængig nu. Jeg ved ikke, om I ved det, men jeg har i fucking lang tid haft spejlkopper på min gamle telefon. Hvor der stod der en mærkelig skrift, hvor der stod live, love, life-agtigt. Så havde jeg jo det så ikke til min nye telefon. Så fandt jeg det her cover inde på fuldkommen samme hjemmeside, fordi jeg har også prøvet at bestille for en anden hjemmeside før. Og at jeg har bestilt 100% spejlkopper, og det var bare et fucking dårligt spejl. Og jeg har bare hele tiden synes, det her har fungeret så godt, men jeg har været lidt nederen over, at der sådan hele tiden skulle stå så meget. Fordi når man bare godt ville se sådan, okay, how do I look, så gider man ikke have, at der står dernede. Det er noget, der hedder Merch Amsterdam. Nu står der bare 11-11 på her. Sygt småt, så jeg kan se alt, hvad der foregår, og det er et røvgodt spejl. Jeg ved ikke, om I kan fornemme, at det er et godt spejl, men det er et godt spejl. Og ellers så er min kæreste stadig på Sri Lanka, og jeg savner ham. Det gør jeg faktisk rigtig meget, så det synes jeg ikke er særlig sjovt. Men så er det godt, at der sker sådan nogle her ting. Det er meget dejligt, at der sker lidt. Vi lander samme dag i lufthavnen. Han lander nogle timer for mig, og så skal jeg se ham på torsdag. Det glæder mig, synes fucking meget til at se ham. Det er helt vildt. Hvis der er noget, jeg bare synes er meget lækkert, så er det synes ost og peberfugt sammen. Jeg ved ikke, hvem der har opfundet det, men det er så lækkert. Nå, nu vil jeg spise min morgenmad, og så vil jeg lige se noget YouTube, og så skal jeg poste, at jeg har lanceret produktion med Jenny König. Jeg skal selvfølgelig se noget YouTube, og jeg ser Natasha Wind. Så er det sgu om 5 minutter, at det kommer ud. Nu skal jeg lige forberede postet. Jeg har egentlig forberedt postet. Men jeg skal også lige have lavet stories, så nu skal jeg lige have den og planlægge det her post. Okay. Nå, men jamen, det kommer også ud lige om 3 minutter. Lol. Så er det nu. Altså, nu er det gået live. Det synes jeg er fucking underligt at tænke på. Det her hjemmeside. Jeg ved godt, det ikke er særlig godt oplyst lige nu, men oh my god, nu skal jeg lægge stories ud. Okay, det gør jeg lige off-cam, fordi det er overhovedet ikke særlig fedt for jer at sidde og se. Men ej, hvor er det spændende. Jeg glæder mig sygt meget. Når venner, jeg er dressed og klar til at gå ud af døren. Det er sådan en underlig ting, det her med at lancere noget. Nu kan man sige, at jeg oftere end normalt lancerer noget, fordi jeg jo har cape, så cirka en gang om måneden. Hver anden måned, der har jeg ligesom noget at lancere. Men det er bare sådan, det er så underligt hver gang, fordi at det er bare sådan, nå, altså, nå, så når man har arbejdet på i sygt lang tid, nu er det ude og slut nærmest. Det er så weird. Og så skal jeg faktisk tage ud af døren nu. Jeg var sådan, det her, det kan godt være, det er sådan en vild cringe. Men jeg var sådan, ej, jeg er nødt til at have noget så stussen på. Der er så mørkt herinde, I'm so sorry. Jeg har taget min camo-bukser på fra Stussy, som jeg jo elsker. Så tager Clarks på, min Envy cardigan ting, og så min Navy bomber fra H&M. Jeg skal ud af døren nu. Oh my god, jeg er så glad for, at jeg tog beslutningen om at gå ned og tage metroen, fordi ja, nu kan man ikke høre det, for jeg har vinduet på, men hold kæft, det blæser meget og regner. This weather is amazing. Nå venner, jeg går her med Sof. Hello. Og vi stod hen til Stussy's Archive, halløj, hvor at der var fucking lang kø. Vi stod der søst i en time, og køen rykkede sig, hvad? 4 meter. Og der var i hvert fald 20 meter igen nærmest. Altså det var sådan, ja. Den rykker sig ikke særlig meget. Og jeg skal til lægen her 13:40, og kunne du godt regne ud, at hvis det var, det gik i den her hastighed, så kom jeg aldrig til lægen. Så vi valgte faktisk at give op. Meget heartbreaking. Men ja, nu skal vi bare hjem. Vi har begge to sygt meget hovedpine, så for ude i går, så hun også til mig, mand. Og ja, jeg skal have en pille. Jeg skal have træve. Mit hoved brænder. Jeg ved ikke, om jeg skal gøre mig sådan glam nu, eller om jeg skal gøre mig glam lige efter lægen. Det kan være, jeg skal have tøjkris nu. Ja, tøjkris. Tøjkris nu. Og så make op efter lægen. Det ved jeg ikke. Jeg finder ud af det. Vi er kommet hjem, og jeg skal til at tømme mit tørrestativ. Nu er jeg på vej til lægen, og det skal egentlig bare gøres fucking hurtigt, for jeg har hverken fundet, hvad tøj jeg skal på, eller lagt makeup, så det skal jeg må gøre. Nå, nu er jeg done. Det tog heldigvis ingen tid, og jeg kom også ind lidt før, så det var dejligt. Men nu skal jeg egentlig bare hjem og lægge makeup om og gøre mig klar og alt. Så lidt travlt har jeg vel. Nå venner, jeg er kommet hjem, og nu skal jeg lægge som en full face of makeup for anden gang i dag. Ej, puha, jeg fik godt nok lige lidt stress på lige før. Jeg har også lidt travlt lige nu. Jeg har været super travlt lige nu, for jeg skal på en time lægge makeup, lave hår, finde tøj. Jeg kommer lidt for sent. Simpelthen, jeg havde tænkt, at jeg ville være der kl. 15, men det kan jeg ikke nå. Jeg skulle lige hurtigt lave noget arbejde der, hvor jeg tænkte, at jeg skulle finde tøj. Så det gjorde lige, at jeg ikke har fundet ud af, hvad jeg skal have på. Men nu tænker jeg, at nu kan jeg lægge min makeup, og så kan jeg sidde og finde ud af, hvad jeg skal have på, imens jeg lægger min makeup. Forhåbentlig. Nu kan jeg simpelthen lige gøre det, og så kommer jeg tilbage, når jeg har lagt min makeup, fordi jeg tænker ikke, at jeg behøver at sige det her igen. Så.
Oh my god, venner. Fuck, jeg har stresset meget, og jeg kan rent faktisk nå derhen i en fair tid. Klokken er 14.50, og det vil sige, at jeg har en halv time til at tage derhen. Og det er perfekt, for det tager 20 minutter. Men jeg vil lige hurtigt vise mit outfit, og så skal vi ud af døren, og jeg har også alt gearet på. Jeg har måttet tage lidt sad faktisk, fordi min kæreste har købt noget rigtig flot ring til mig, og den har jeg simpelthen været nødt til at tage af. Jeg har lagt en sød lille pose i min taske. Det her er mit ring game. De her to, det er ikke for mit drop. Gud, jeg ryster lige nu. Men ellers alt andet. Og så har jeg ørering på for droppet. Halskæderne er ikke for droppet, men er fra Jenny König. Så jeg vil bare lige vise mit outfit, og så skal jeg søst skride. Jeg har den her blazer top bluse på fra Hosbjerg, som søst er fucking flot. Altså, jeg er lige ved at dø over, hvor pæn den er. Og så har jeg bare sådan en BH indenunder. Altså, den er så cute. Og så vil jeg faktisk have min suit pants på, men jeg føler, det her kan fucking meget, fordi der også er kontrastsyningerne. Buksen her, hvide kontrastsyninger, så det synes jeg passer sygt godt. Og så er jeg stadig lidt street, which I like. Og så har jeg bare sorte klaks på. Det her er mit outfit, det føler jeg egentlig er ret flot, taget i betragtning af, at jeg var på røven lige før. Så ja, og så tager jeg bare min navy jakke på og min Carhartt-taske, og nu skal jeg ud af døren. Så er jeg på vej, og jeg troede virkelig, at jeg ville føle mig grim i dag, men jeg føler mig rent faktisk pæn, så jeg er vildt glad. Jeg havde virkelig troet, at jeg skulle have sådan en dårlig beauty-dag, men everything is good. Nu skal jeg noget metro, jeg skal lige tage mit racekort op først. Se, hvem der hænger i ruderne. Fuck, grineren, der er net. Jeg skal lige over på den anden side af vejen til min hjem. Løb! Ej, hvor er det grineren. Hej. Hej. Ej, det er lidt funny. Kan man ikke få sådan en thumbnail, hvor jeg er der? Nej, det er godt, ja. Nu er vi kommet op i shot, og vi bevæger lidt. Mwah, tillykke. Tak, Dorte. Ej, det er sødt. Hvor? Ej, ja. Det er jo ikke, fordi det er negativt. Nej, nej. Yes. Og det her, det er bordsetuppet. Meget flot. Ej, det er også et meget instavenligt rum, det her. Altså, det var da helt sindssygt. Nej, flot. Jeg tænkte, om det var dumt, at jeg sad med ryggen til selskabet. Skal jeg have plads med nat? Ja. Det er nok meget godt, så du har en overblik, så du ser noget og være lidt bestemt. Ja. Altså, ikke lige over den anden ting, hvad? Så er der sgu mad. Det ser meget pænt ud. Du er også rigtig lækker. Og min anden bordmand. Er det god? Er det godt? Hvorfor ryster man stadig på sine hænder? Det er der ingen grund til. Hej, godt at se dig. Sådan den her sted. Og jeg hader stadig, ja, det er okay, som jeg tager. Men også fordi gør din også, hvor du lige skal ind. Tak. Ja, men det er ikke nok. Har jeg været i hele munden? Nej. Fuck, det er fedt. Ej, hvor smager det godt. Ja. Jeg har bare. Det er man selv. Så bliver der valgt smykker. Wow. Den her, jeg synes, den var god. Ja. Men det er meget mere kommersielt. Og det er sådan en plads. Good job. Det er for trøje på. Ej, Mille. Flot. Nu er vi her. Ja. Hvorhen er vi på byen, når det regner? Hvorhen? Hvorhen kan jeg finde dig? Og i håbet om den kommer en dag, falder jeg længere ned i hullet, hvor jeg holder et flag, som jeg vifter med på lyd løs. Ladies! Klokken er 19.21, og vi står stadig ude foran butikken. Og folk drikker Jagger. Min er meget stærk nu. Ja, det er lige med, at det er citronsaft tilbage. Ah. Der er sygt mange mennesker. Det er fordi Nat har sagt, at hun godt vil sige noget til vloggen. Nej! Nu vil jeg bare gerne sige mange gange tak, fordi jeg måtte komme og se min flotte ring og min flotte øreringer. Jeg er simpelthen bare så glad for det. Pænt. Og mit hår, det gør, at jeg ligner en dukke. Hej. Hej. Hey guys. Vi er på den Natural, og vi drikker drinks og øl. Vi sidder bare helt stille. Ja. Hvad er
Klokken er ingenting overhovedet, men vi har haft en fed night af fun. Hej. Nu skal vi hjem og sove. Ja. Oh my god. Den her aften har synes været fucking crazy. En ting er, at jeg har haft hovedpine vitterligt hele dagen. Og så har jeg bare rystet hele dagen. Jeg ryster ikke normalt. Sådan sygt meget. Men min krop har seriøst diret hele dagen, hvilket har været sygt underligt, fordi at jeg får det bare lidt weird, når jeg sådan skal hoste noget, for det er ikke så tit, jeg hoster noget. Men i dag har jeg hostet et arrangement, hvor altså der er på aftenen, der er jo kommet noget milliard, nærmest skulle jeg sige. Og jeg tror bare, jeg sådan tænker, at det har været, forstår mig ret, min aften. Sådan uden at være sygt selvfed, men sådan, what? Jeg har virkelig været sådan tæt på at græde mange gange. Det har virkelig været sygt klart. Det tænkte ude, det forstår jeg ikke. Der er bare blevet taget sygt godt imod det her drop. Og ja, det har bare gået vildt godt. Og jeg var sådan, what the fuck over det. Så jeg har virkelig haft en crazy day. Der er kommet sindssygt mange søde mennesker forbi i Annie Hønig-butikken i dag. Både venner, jeg sådan kender uden for branchen, men også folk, jeg kender igennem branchen. Og folk har bare været fucking søde. Og jeg var sådan virkelig oprigtigt hjertevarmt glad. Og nu er jeg sådan tænkt, at den her dag er over, og jeg har glædet mig til den hele ugen. Jeg har haft det lidt svært ved at tage den her ring af, for jeg har fået en ring af min kæreste her for noget tid siden. Som jeg har simpelthen taget med mig i dag, for jeg havde så dårlig samvittighed over ikke at have den på. Det synes jeg faktisk er ret cute af mig, hvis jeg selv må sige det. Hvis I ser med på TikTok og ved, hvad en promise ring er, så har jeg også en på min kæreste, hvilket er så cute. Det er det vildeligt sådan her, hvad min forlovelsesring ser ud. Og jeg har haft den på i dag, for jeg er jo sgu represent. Men jeg har haft den med mig, og det føler jeg er ret vigtigt. Men prøv lige at se, hvor flot det er. Nu skal jeg søge på hovedet i seng. Klokken er ingenting. Klokken er 23. Altså, jeg fatter ikke, at jeg har haft en hel aften, når klokken er 0. Så ja, jeg tænker egentlig bare at afslutte vloggen her, og så håber jeg bare, at jeg synes, det var hyggeligt at se med. Jeg har haft verdens bedste dag. Det har virkelig været en så god dag. Tak fordi I har set med i den her vlog. Jeg håber virkelig, I synes, det var hyggeligt på den anden side af kameraet. Og så håber jeg, I vil tjekke kollektionen ud. Og så bliver næste vlog forhåbentlig en ferievlog. Så ja, tak fordi I så med. Jeg elsker jer. Altså for real. Det siger jeg aldrig egentlig. Men jeg elsker jer, det har jeg altid gjort. Tak fordi I gør det her muligt for mig. Det er lidt cringe at sige, men jeg mener det kraftedeme. Så faktisk bare tak. Nu vil jeg gå i seng, sove min beauty sleep. Og så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej hej.